Du får her en maskine med en slidstærk og stillegående motor. Den har en holdbarhed, som du kan stole på. Og Bosch giver 10 års garanti på motoren, så du er sikret en solid maskine i mange år. Derudover har den Bosch's Vario Perfect-programmer, hvor du kan bestemme, om du vil prioritere miljøet eller den korte vasketid. Vi har her sat vaskemaskinen op sammen med en tørretumbler, så du vil kunne få en idé om, hvordan det samlede sæt ville kunne se ud. Tørretumbleren den hedder WTH8307SN. Men der findes også andre modeller, som vil passe lige så godt til. Den har en dejlig stor lugeåbning, så selv større ting som dyner let kan kommes i maskinen. Betjeningen af den er helt klassisk, en stor drejeknap til programvalg og derudover alle tilvalg ved siden af. Displayet hjælper godt til med betjeningen og gør, at det hele er dejligt nemt at betjene. Alle nordiske sprog er med til maskinen, så teksten omkring drejeknappen kan ændres til det sprog, som du ønsker, det skal være. Modellen kan vaske op til 7 kg ad gangen, svarende til 35 t-shirts i størrelse large. Motoren er en kulfri motor, som Bosch som sagt giver hele 10 års garanti på. Den er slidstærk og får ros af vores kunder for at være støjsvag, både under vask og centrifugeringen. Den vasker ved kun 54 dB, som er et godt stykke under den normale samtaleleje. Og centrifugeringen sker med op til 1400 omdrejninger i minuttet, og det ender med en restfugtighed på 53%. Det er et ganske acceptabelt niveau, selv hvis dit tøj skal puttes i tørretumbleren bagefter. Maskinen ligger i energiklasse A+++ -10%, så den vasker faktisk 10% mere effektivt, end hvad grænsen er for den bedste energiklasse. Den er også udstyret med Active Water mængdeautomatik, som er med til at nedbringe vandforbruget. Automatikken sørger for at finde ud af, hvor meget tøj du har lagt i maskinen. Så tilpasser den energi- og vandforbruget efter mængden af det tøj, så du kun bruger det nødvendige til at vaske dit tøj. Den har alle de nødvendige programmer og flere tilvalgsprogrammer. Blandt andet så har den de to Vario Perfect-programmer, som sørger for enten energi- eller tidsoptimering af vaskeprogrammet. Med Speed Perfect sørger du for en kort vasketid som muligt, men den bruger til gengæld lidt ekstra strøm. Men til gengæld så får du altså et rigtig godt vaskeresultat så hurtigt som muligt. Med Eco Perfect der sikrer du stadig et rigtig godt vaskeresultat, men med et så lavt energiforbrug som muligt. Programmet tager altså lidt ekstra tid i forhold til normalt, men til gengæld så sparer du både på vand og på strøm. Alle programmerne står naturligvis godt beskrevet i brugsanvisningen til jer. Maskinen overholder standardmålene i højden og i bredden, og den er 55 cm dyb. Husk dog for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.